det er svært nok at vandre uden at radiation får dig. Nu ved du, hvad det er aller værst. Ensomheden. Ja. Førhen der blev jeg glad, hvis jeg bare ville få lidt tid alene. Men nu. Nu er din smerte stikker dybere end noget andet. Den er der hele tiden. Og der er en, der kan gøre ved det. Jeg er virkelig helt alene. Hver skridt jeg tager, dræner mig for den mindste energi. At gå i minutter, føles som at gå i timelange strækninger. Jeg må ikke tage omgivelserne til mig. Man skulle tro, det ville være et bedre sted, nu hvor menneskerne er væk. Det gjorde det bare meget værre. Hvor børn og voksne leger sammen, er der nu kun rustne stumper metal til at vise, hvad der engang var. Hvad der engang kunne have været, men som nu ikke er. Store marker er nu tørre stykker land, uden liv. Jeg må ikke opgive. Jeg må blive ved. Hvor ville jeg ønske, jeg kunne se tilbage til den tid, før det hele skete, før vi mistede alt. Jeg har altid været sådan lidt af en enspænder. Altid lidt for mig selv. Aldrig sådan rigtig kontakt med andre mennesker. Ikke det var deres skyld. Det var bare... ja, kalde paranoia, eller hvad du vil. Men jeg er altid bange for, at de kunne komme tilbage og stikke mig i ryggen. Jeg har ofte oplevet, at mennesker gjorde mig ondt. Og jeg har altid haft mange tidlighedsproblemer. Men når jeg kigger tilbage, så er jeg måske lige så meget selv om det. Jeg kan ikke lade ting, der skete i fortiden,
blive ved med at plage mig. Men alligevel gør det. Smerten længere stadigvæk. Det er måske også derfor, at jeg hele tiden går med pistol. Jeg vil bare være sikker på, at der egentlig ikke sker mig noget. At jeg altid er på den sikre side. At jeg overlever. Hvem der? Jeg har bare brug for noget mad. Jeg har ikke fået noget at spise 2 dage. Vil du ikke åben? Hvordan kan jeg stole på dig? Kan du ikke? Åbne bare ind. Tak. Tænkt dig at gøre. Jeg ved det ikke. Ikke bliver for evigt. Nej. Vi vender bare ligesom alle de andre, så. Når man er tilbage. Den er stengelig, hvad skal jeg? Fuck.
Hvis du gerne vil overleve, så gå ud herfra. Nu. Tag din ting med. Syg hoved. Du tager din ting med. Selvom mine vandringer har hærdet mig, så tror jeg egentlig, jeg er klar. Klar til at stole på mennesker igen. Sound.